Cyklonen Nargis ramte Burmas sydlige deltaområde den 2. maj om aftenen. En af Folkekirkens nødhjælpsmedarbejdere var tilfældigvis i Burma og oplevede cyklonen på tæt hold. Her er nogle af hendes beretninger. Da cyklonen havde lagt sig, var Rangoon i kaos og chok. Alle bygninger, der ikke var sten, var ødelagt. Tage var rykket af, og træer var knækket som tændstikker. Sammen med Folkekirkens nødhjælps lokale samarbejdspartnere iværksatte den udsendte medarbejder straks en nødhjælpsoperation for at komme cyklonens offer til undsætning. En præst fra det ramte Irrawaddy Delta var kommet til Rangoon for at få hjælp. Mens cyklonen rasede, havde præsten og hele befolkningen i hans landsby søgt ly i den lokale kirke, hvor de til sidst måtte stå på stole oven på kirkebænkene for ikke at drukne. Præsten og Folkekirkens nødhjælps medarbejder pakkede en lastbil med vandrensningstabletter, salt- og sukkerblanding, plastikpresenninger, medicin og kiks og kørte sydpå. Da de ikke kunne komme længere, sejlede de videre ud i deltaget. Her sprang katastrofens omfang virkelig i øjnene. Ødelæggelsen var total, og ingen hjælp var nået frem. I floderne flød døde dyr og lig af både børn og voksne. Stanken var ulidelig. Ved siden af ligene vaskede kvinder tøj og hentede vand til madlavningen. Risikoen for udbrud af kolera og andre vandbårne sygdomme var, og er stadig, overhængende. Mange steder var folks eneste overlevelsesmulighed at spise den såsæd, som skulle have været plantet i markerne nu. Brøndene var forurenet af saltvand, så folk overlevede på saften fra kokosnødder. Folkekirkens nødhjælps lokale partner har oprettet centre, hvor blandt andre de etniske og religiøse mindretal kan føle sig trygge. Omkring 100.000 mennesker har modtaget hjælp fra disse centre. Her kan de få ris, bønner, fiskepasta, kogegrej, tæpper og plastikpresenninger, som købes lokalt i Rangoon.